No, baby, you should know that I would. Vi ligner små fisk. Jeg kigger på dig. Jeg holder øje med dig. De der. Vi ved godt, hvad du gør. Og vi kommer og stiger ind af dit vindue nu. Vi mener det. Jeg har sådan et tørt der. Vi gør det. Det er ikke fordi, vi er mærkelige. Vi gør det bare. Vi er ikke mærkelige. Ej, man kan se min tog i baggrunden. Hvilken fod er... Hvor er min anden? Der er den anden fod. Det er min fod, der er i fokus. Fuck, mine bukser for små. På kig. Jeg er ked af det. Hvorfor? Fordi jeg ikke måtte være der sammen med din fod. Det er min fod, der er, min fod, der er superstarfoden, ikke også? Ej. Ja, gør sådan her. Nej, det gør vi selv. Sådan Michael Jackson-type. Jeg laver det der. Og så står han sådan op på et og så tær, tager han og så sig på moonwalker tidsmanden. han sådan. Nå ja, det gør han. Jeg gør det der. Gør det. Nikon D55. Jeg er jo træt. Du må ikke være træt, det er ikke ret smart. Det er bare fordi, jeg mangler ild til hjernen. Det er Så derfor, man du- gaber. Ja, men du sagde, du var træt. Det er fordi, jeg gaber. Nej, det er fordi, du mangler ild til hjernen. Ja. Det er ikke fordi, du er træt. Nej. Du sagde, du var træt. Nå. Nikon. Hvad fanden står der? 5.001. Nej, det er 1855 mm. AFS. DX Nikon. Nikon. Nej, Nikon. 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 1855 mm. Millimeter. 1 1 til 3, 5. minus 5.g eller .6g VR. Lige præcis. Nå. Skal vi sige farvel? Farvel. Hej. Vi holder øje med dig. Vi er på vej nu. Vi skynder ligger os gå under under din Kom, seng. vi kravler nu. Farvel. Hey, Macklemore, can we go thrift shopping? What?